Det kan være svært at se for sig, hvor det kød, man køber, kommer fra på koen. Her viser vi dig, hvor nogle af de allermest populære udskæringer kommer fra. Som udgangspunkt er kødet højere oppe på oksen mere mørt og derfor velegnet til bøffer. Kødet længere nede er mindre mørt og mere velegnet til simmerretter. I dag koncentrerer vi os om pistolen, det vil sige ryggen og bagpartiet på koen. Vi starter med ryggen, som er en mør og eftertragtet udskæring. Her finder vi højrebet, som også kaldes oksefilet. Bagved finder vi midterfileten, som med fordel kan skæres til nogle fine bøffer med fedtkant. Bevæger vi os længere mod bagpartiet, finder vi tyndstegen. Den kan skæres til T-bone steaks, og vender man stykket om, finder man mørbræden. Her ses tydeligt kvaliteten på oksen i størrelsen af mørbræden. En stor mørbræd kommer fra kødkvæg, og de små, som man ofte finder i supermarkederne, kommer fra malkekøer. Malkekøer er udsultet, og kødet mangler smag og fedt. Fedtkanten på dine bøffer giver smag til kødet. Godt kød er fast og har fedt marmorering. Når du skal købe bøffer eller steg, så gå efter kød med synligt fedt. Nu rykker vi videre til bagpartiet på koen. Her finder vi tyksteigen. På den ene side af den sidder kyvetten, og på den anden side kylotten. Længere nede på stykket finder man låret. Inderlåret er mørt og bruges til wok eller anden lynstegning, mens yderlåret er velegnet til simmerretter, f.eks. stroganoff eller gulasch. Lige over knæet finder man en stor muskel, som bruges til hakket oksekød. I tyksteigen sidder også roastbeefen. Roastbeefen snøres, for at den holder på formen og saften under tilberedningen. Når du køber en kylottesteg i supermarkedet, er det ikke altid den store scene er fjernet. Det skal du selv gøre, før du tilbereder stegen. Husk at behandle dit kød pænt, når du køber det. Pas på, at du ikke kommer til at prikke hul på indpakningen, for så holder kødet sig ikke. Kød holder sig bedst nederst i dit køleskab, hvor der er allerkoldest. Du skal ikke være bange for, at dit kød kan være mørkt på den ene side, på den side, der ligger nedad, eller hvis dit hakkede oksekød er mørkt indeni. Det er de steder på kødet, der ikke har fået ilt. Får kødet for meget ilt, hvis du for eksempel kommer til at prikke hul på indpakningen, så bliver det meget hurtigt dårligt. Spørg din slagter til råds, når du køber kød, så er der større chance for en god oplevelse. Spørg ham, hvor kødet kommer fra, og hvordan det kan tilberedes.